Hey, alle sammen, det er Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu et super fedt afsnit Roblox. Okay, baby, i dag skal vi spille Metal Detecting Simulator, som går ud på, at man rent faktisk skal finde metal. Formentlig, det er det, jeg har læst ud fra navnet. Lad os prøve at se her. Der er alle mulige fine Roblox-ting. Vi kan blive VIP for 149. Nice. Vi kan sprinte. Jeg skal da kunne løbe hurtigt, mand. Det er det, jeg skal. Jeg skal være lynalien. De skal se her. De skal se en el, og så bare vum! Så er man bare afsted, mand. Hallo, jeg vil gerne lige købe den der, tak. Og det må jeg ikke, eller hvad? Okay, der gik noget galt. Jeg vil gerne købe den, tak. Jeg vil gerne være super hurtig. Lad os prøve at se, folk står her. Dick. Skal se, jeg graver her nu. Okay, så kører nu. Jeg skal løbe hurtigt. Det er sindssygt godt. Hvad sker der her, Kobertas, mand? Kobertas og Alf, nu står her. Prøv at høre, Kobertas og Alf. Jeg er faktisk lige i gang med at grave her, ikke? Nå, jeg skal trykke. Okay. Hvad fandt jeg? Jeg blev lavet... der er noget her. Vi fik en bottle cap. Nice. Jeg er fyldt. Okay, jeg vil gerne sælge det her allerede nu. Lad os prøve at se. Jeg skal bare sælge det her. Det flyver jo ud med monetas. Det flyver jo ud med monetas. Vi har 4 monetas nu. Ej, det lyder altså godt. Prøv at se her. Så graver vi. Jeg tager den her. Jeg tror nok, det var mig, der så den. Det er mig, der så den der først. Baby. Så er den allerede. Jeg fandt ned fra himlen. Så er der altså monetas. 11 monetas. Lad os prøve at gå ind i shoppen her. Hvad kan vi få? Den næste, hvad koster den? Good Metal Detector. Hvor står prisen? 65 monetas. Okay, hvad med en backpack? Det er nok lidt det, der er mest presserende lige nu. 120 for en backpack. Oh my god. Det skal vi have. Vi skal altså have nogle ting. Lad os prøve at se. Nu går jeg lige med den her metaldetektor. Jeg kan jo løbe rigtig hurtigt, så jeg kan løbe væk fra folk. Det er jo sindssygt smart, det her, mand. Ej, vi bliver mega gode. Jeg elsker, at der kommer så mange monetas op på skærmen her. Jeg er vild med det. Okay, det vi skal have en bedre rygsæk. Fordi den her rygsæk, der er sgu ikke så meget i. Det må jeg nok sige, ikke? Baby. Jeg er vild med, at jeg kan løbe så hurtigt. Jeg er sindssygt vild med. Prøv at se, jeg spurgte bare, mand. Jeg er Usain Bolt lige nu. Ej, hvor mange penge fik vi der? Vi fik rigtig mange penge. Det kan vi godt lide. Det er. Grave. Kan vi få noget, der er mere værd end andre? Det må vi næsten kunne, ikke? Lad os prøve at se. Nu løber vi rundt her. Der er noget der. Bam, baby. Det er jo sindssygt godt, det her, mand. Sælge. 4 monetas. Vi er level 3 lige nu. Hvad har vi af forskellige ting, man kan købe herovre? Double dick. Okay. 2 gange money. Autoklikker. Kan man så bare løbe rundt, eller hvad? Skal vi lige prøve det? Det skal jeg lige prøve, autoklikkeren her. Nu prøver vi lige så her. Måske skal vi relock for at få den til at virke. Autoklikker står dernede, ikke? Hey, jeg skal selv lige trykke en gang, så gør den det. Fedt, mand. Okay, jeg trykker bare en gang, så går den i gang. Hvor nice. Jeg ved ikke, om det nødvendigvis var de penge værd, men jeg synes, det er meget nice her. Nu løber vi her. Jeg sprinter rundt, ikke? Baby, prøv at se. Jeg er bare lynende hurtig, mand. Lynende hurtig. Monetas, de vælter ned i min lomme nu. Men vi skal altså have, var det 120, vi skulle have for at få en rygsæk mere. Det tænker jeg, at det vil vi meget gerne have. Altså, prøv lige at se her. Det er jo sindssygt, det her. Jeg er vild med det. Jeg elsker det bare. Der er noget der. Yes, soda can. Yes, der er en fan der. Nice. Prøv at høre, jeg er den sindssyge Elias lige nu. Jeg er i gang med bare at tjene konge mange monetas. Og så kan jeg løbe sindssygt hurtigt, mens jeg bare flyver rundt og finder colaer og flaskekapsler. Og så sælger jeg det for sindssygt mange penge, ikke? Eller jeg sælger det i hvert fald for penge. Så meget kan jeg sige. Nu har vi 62 monetas. Jeg skal den der. Og den der. Baby. Jeg er vild med, at vi kan gøre det så hurtigt. Der. Yes! Den skal vi da have, mand! Var der noget her? Der, ja. Yes, og her. Baby. Fedt, mander. Vi kommer altså tættere og tættere på at kunne købe en bedre taske. Jeg kan ikke huske, om det var 100 eller 120. Det er også lige meget. Vi skal bare have det hele, mand. Vi skal have alting. For ikke særlig meget for selv de her ting, venner. Det gør vi altså ikke, vi skal have noget bedre. Cover coin. Dem skal vi altså have nogle flere af. Der var altså bare godt med kover der. Prøv at se. Hvor meget koster en rebirth egentlig? Lad os prøve at se her. VIP koster... VIP only. Kan vi så komme derind, eller hvad? Er der noget ekstra guffe ind i VIP-afdelingen? Skal vi lige prøve at se, hvad der er inde i VIP-afdelingen?
Altså lige prøv at se her. Jeg skal, være, skal ellen være vip, eller hvad? Så går vi ind i vip-hulen. Okay, så kan vi grave herinde, mand. Rusty ring, $8, mand. Ej, vip-afdelingen, den er mega fed, mand. Så fik vi lige $10 der. Nu mangler vi kun 3, så kan vi købe noget mere i hvert fald. Okay. Og vent, der... Ej, det er jo sindssygt herinde. Jeg er vild med det, jeg elsker det. Godt, shoppen, $107. Lad os prøve at se, var det den her, der kostede... Den her kostede 65. Shovels. Så kan vi få bedre skovle, eller hvad? Men jeg kunne godt tænke mig en bedre backpack. 120 koster den her. Vi skal have en bedre backpack. Jeg tror, det er det måde at gøre det på. Vi kan jo kun have 3 ting i den her backpack. Det er slet, slet ikke nok. Sådan der. 120 monetas. Here we come. En lille smule mere. Vi skal have 6 monetas mere, venner. Ej, prøv at se her. Baby. Sådan der. Småkage, mand. Nej. Vi har ikke nok endnu. Vi mangler 2 monetas. Vi mangler 2 monetas, venner. 2 monetas. Skal vi nok få 100 p. Så er det smukt sell. Og så køber vi det. Lad os se her. Backpacks. Den her. Succes. Hvor meget kan vi have endnu? Vi kan have 5 ting. Det er jo ingenting. Det er jo latterligt, vi ikke kan have mere. Ej, nej. Nu graver vi herover. Men det er jo trods alt bedre, at vi kan have lidt mere, kan man sige, ikke? Spørgsmålet er, hvordan tjener man hurtigere penge? Skal man så købe en skovl, eller skal man købe en bedre en? Det kan godt være, at vi skal købe en bedre de der. Den koster 65. Hvis vi sparer 65 monetas op, og så køber den, der lidt bedre. Det vil altså ikke være helt dumt. Prøv at se her. Vi flyver bare derudad lige nu. Okay, der er simpelthen ikke plads til noget. Sælge. Og ind med mig. Sådan her. Den er lidt langsom, den her. Men det er jo bare sådan, det er, ikke? Bam. Gone. Allerede 5 ting mere. Vi har 32 monetas nu, mand. 32 monetas. Prøv at høre. Det skal bare gå meget hurtigere nu. Der er noget der. Er den god? En kovercoin. Kovercoin. Hver bottle cap. Yes. Fedt, mander. Sælge. Og så afsted igen. Jeg tror den gode måde at gøre det på er måske... Jeg ved ikke, om vi skal have en bedre skovl, eller hvad vi skal have. I don't know. Det er lidt svært for mig at vide, hvad der er det rigtige at gøre her. Det må vi lige prøve at se. Skal vi lige prøve at læse en gang? Skovlen... Mini shovels er den, vi har. Denne koster 600, så det er ikke den, vi skal opgradere først. Måske er metaldetektoren den rigtige måde at gøre det på. Den koster 65. Så får vi... Det ser ud som om, man kan finde noget af bedre værdi, måske. Det må vi prøve. 65, lad os se en gang. Der. Oh, baby, prøv at se her. Nu har vi allerede... Vi fyrer bare tingene ned i vores rygsæk, og jeg er vild med det. Der er 12. Vi mangler kun 3 monetas, venner. 3 monetas, så kan vi købe en bedre en af de her. Det skal vi da gøre, mand. Den var der. Ja. 100 p. Spørgsmålet er, om når man får en bedre de her scanner, man finder bedre ting, eller om den bare finder noget for længere afstand. Purchase. Succes. Så prøver vi den her. Lad os prøve at se, hvad vi så kan finde herinde. Nu. Der var en rusty ring. Okay. Flere af dem. Jeg ved ikke, om vi bare var heldige her, eller hvad vi var. Men nu, det ser ud som om, at vi finder bedre ting nu. Ej, det er jo mega fedt, mand. Mega fedt. Hallo? Rusty ring. Okay, der er virkelig noget virkelig godt der. Prøv at se. Det er jo sindssygt. Prøv at se, hvor mange gange vi skal hoppe. Hvor mange gange vi skal gøre det her. Det må være mega god, den vi finder der. 80 monetas, mand. Oh my god. 80 monetas. Holy moly, det er vildt. Der fik vi altså 100 der. Oh my god, mand. Det er altså vildt. Jeg ved ikke, hvor meget den næste rygsæk koster. Men det der var altså et godt fund. Jeg tænker, vi skal have en bedre en af de her. Fordi det virker som om, det er the way to go med at opgradere den her, der rent faktisk finder metallet. Den virker helt vildt sindssyg. Helt vildt sindssyg. Ja. Jeg er altså vild med det der autoklik der. Det er altså bare guf. Lad os prøve at se, hvad koster den næste? Det fandt vi ud af. 300, ikke? Okay, det mangler vi faktisk ikke så meget for. Jeg tænker, det må være the way to go. At købe den og få noget bedre på den måde. Og noget semi-godt der. Vi vil altså ikke finde noget voldsomt guf her. Der har vi det vilde guf her. Og så når vi fortjener lidt flere penge, så skal vi altså købe en skov, der bare er en lille smule bedre. Okay, 333. Så køber vi den her. Bum. Nu burde vi kunne finde noget, der er sindssygt. Prøv at se her. Det her, det skal vi altså bare have. Hvad kan vi finde her? Nu må vi finde noget, der... Der er noget semi-godt der, vil jeg sige. Iron ore. Ja.
Oh, prøv lige at se. Oh my god, mand. Det er jo vildt det her. Vi er jo det sindssyste grave, mand. Prøv at se den der. Det er jo fuldstændig slukket oven i rogen, så meget vi skal grave for den der. Den må være mega meget værd. Altså, hvis den ikke er mega meget værd, så ved jeg ikke, hvad der er meget værd. Ej, det vil jeg bare lige sige. Det der må være så meget værd. Jeg gætter på 150. 200. Vi fik en lille treasure chest. Oh, hvor vildt, mand. Sindssygt. Jamen altså, det bliver vi altså glad for. Så skal vi finde en mere af de der. Og så skal vi altså have en bedre skål. Oh my god, 500 gange skal man trykke her. Der er jeg altså glad for min autoklikker. Prøv at se her. Okay. Den sidste vi fandt, den var 200 værd. Denne her, jeg vil gætte på, den er... måske 350 monesers værd. 350 monesers værd, vil være mit bud. Med mindre at man... Nej, det tror jeg ikke. 350 monesers, jeg gætter, det gætter jeg på. Med mindre at de 500 her indikerer værdien. 500 spadestik, 500 monesers. I don't know. Mit bud er 350. Det er sindssygt, det tager lang tid at få den her op. Vi skal altså have en bedre skov. 100 p, vi skal have en bedre skov. Altså, det er helt vildt. Jamen altså. Bedre skov, det må jeg sige. Det tror jeg altså, vi skal have. Den er for vild, den her. Vi skal okay, der kommer den op. Det er en Louis Vuitton. Det er en Louis Vuitton-kuffert, den der. 500! Den var 500 værd, venner. 500, mand. Nu kan vi altså købe en bedre spade. Det skal vi altså have gjort. Lad os prøve at se her. Jeg køber den til 600 her. Nice. Så kan vi altså bare grave løs. Nu skal jeg se her. Ej, det bliver godt. Ja, det går meget hurtigere. Der var noget, der var sådan simpelthen. Er den 150 værd så? Nej, 200. Åh, ja. Nu begynder vi altså at tjene sådan en halv stor moneter, vil jeg sige. 390, mand! Ej, hvor fedt. Nu skal vi altså bare opgradere rygsækken, tror jeg. Fordi vi godt tænker os at have noget mere i den, ikke? Der kan ikke være så meget af den her. Åh, der var en mere af dem med 500. Jeg håber, den er 500 værd igen, mand. Sindssygt. 500 for Louis Vuitton-tingen. Ej, vi skal altså have en backpack her. Vi har råd... Vi har næsten råd til den her. Level 4 backpacken. Der kan være 10 ting i. Skal vi ikke spare til den? Den tænker jeg, den er måske lidt mere interessant at have. Udenbart vil det være nok være federe, tænker jeg. Vi skal sådan set bare have en af de der til 500 igen. Så kan vi jo snilt købe den. Okay, nice. Vi mangler lige 200 moneter, sådan ish. Så er vi der. Lad os prøve at se her. Ja, og hvad med den der? Mhm. Oh, baby. Der er noget der. Small chain. Der var 500. Der var 500 moneters der. Oh my god, der var 500 moneters. Spørgsmålet er, om vi vil finde lige så gode ting, hvis vi ikke brugte webminen. Det må vi jo lige se, for det ved jeg ikke. Jeg har aldrig spillet det før. Lad os se. Nu prøver vi at tage den her. 1500. Close. Sådan ja. Nu går vi lige ud her og prøver at se, om vi kan finde noget, der er lige så meget værd herude. Energy drink. Okay, det kan man sådan. Jeg tror måske, at VIP-minen den var sådan lidt for OP. Men det virker som om, at det bare er sådan, hvor man kan være lidt i fred. Der var 500 der. Baby, prøv at se. Vi graver bare. Der var 500 mere. 500 moneters mere, mand. Oh my god, 500 moneters mere. Det er jo vildt. Hallo, champs. Jeg er faktisk lige i gang med noget her, ikke? Jeg går ind i VIP-minen, fordi der kan jeg bedre gå sådan lidt for mig selv. Åh, jeg kan bedre gå herinde for mig selv i VIP-minen. Åh, ja, baby. Ej, prøv at se her. 500 moneters igen. Det er jo hjernedødt. Det er jo hjernedødt, venner. Jeg kommer til at tjekke kassen her. Nu sælger vi bare. Og 2100 moneters. Kan jeg købe en bedre en af de her metaldetektorer nu? Hvad koster den næste? 3500. Den skal vi altså spare sammen. Var det rustens svær? Jeg tror muligvis, det var et rustens svær. Jeg ved ikke, om den gør det samme. Det må vi lige se. Nu graver vi lige ting op herinde. Og der var en halskæde derovre. Nice. Fedt, mand. Jeg er vild med det. Okay, vi er ikke så heldige i den her runde her. Men vi får 10 ting sådan rimelig hurtigt. Der er 200 moneters. Jeg håber altså lidt, vi kan få noget, der er sådan 500 ting der igen. Der var en 500 ting der igen. Lige ned i papperslommen. Lige ned i papperslommen. Ej, det der Louis Vuitton-kasse der, mand. Den er jo kongegod, altså. Sindssygt god. Og den der. Ej, vi skal have nogle flere af de her. Kan jeg få noget lækkert herover? Der var en 500 mere. En 500 bandit mere. Så er vi altså op på i hvert fald 3300, hvis vi kun har tæller de to 500 banditers med, ikke?
Lad os prøve at se her. Sådan her. Nu burde vi kunne købe. Lad os lige prøve at se. Den her, hvordan kan det her være, hvordan kan den her være god? Hvad koster næste 10.000? Vi køber den her. Hvordan kan den være god, altså? Det er et rustent sværd, vi render rundt med. Det er jo for åndssvagt. Prøver vi lige. Der var noget lækkert der. Oh, baby. Okay. Jeg er fan. Der var en 500 mere. En 500 bandit mere, mand. Oh my god. Det er jo sindssygt. Tænk, hvis man bare kunne rende rundt med den her ned på ud og grave i virkeligheden, ikke? Lige tjene 500 stakater sådan lynhurtigt, altså. Så skulle jeg bare gifle hele tiden. 100 p, altså. 100 p. Det skulle jeg, altså. Lad os se her. Hvad er det næste, vi bør opgradere? Metaldetektoren har blivet opgraderet. Skålen. Hvad koster næste skål? Den koster 4500. Hvad med den næste taske? Aha. 3700 for den næste taske. Okay. Så det virker som om, vi virkelig skal finde nogle gode penge. Hvad Rebirth Buy Now? Hvad koster den? Nå, okay. Så den man køber for Robux. Men hvad koster en Rebirth? Badges. Er den her Index? Det er den, vi har fundet. Rebirth. Jeg ved ikke lige, hvad en Rebirth koster. Måske kan vi se den her. Dark Matter Set. Åh, det er dyrt, hva'? Jeg ved ikke rigtig, hvad det er for noget. Du har en fed metaldetektor. Den vil jeg også have, mand. Okay, nu går vi herud. Bum. Oh, baby. Vi lever væk. Jeg skal have noget herud. Den er god, den der. Er noget lækker herover? Oh, yeah, baby. Og den der skal også 500 moneter igen, mand. Kubertes, han står her. Alfred Rudolf. Lam Tin står her også. Ej, altså. Jeg bliver jo stinkende rig i det her. Den der, er det min? Okay, hvad er den der også? Yeah, baby. Oho. Og den der. Jeg tror også, den der er rigtig god. Den er faktisk meget god, den der. Men jeg har ikke plads til den. Jeg græder den bare op alligevel. 300 for en silver. Nice. Der fik vi 1000 moneters der. Hey, står. Har du fundet noget godt herover? Er den der, du har fundet? Ej, den var ikke så god. Hvad med den her? Stod der 800 der? Jeg tror, der stod 800 der. 100 p. Den skal alien have, den der. Den skal alien altså have. Vi fik en kiste på 750. Ah, du står herover, Ansilvalup. Eller hvad du hedder. Du har fundet alle de gode ting herover, mand. Der var en mere på 750. Nej. Ja, han må have det stramt med at stå FK lige der, mand. Hold da helt magle. Venner, alien er blevet stinkende rig her. Hey, jeg skal lige forbi. Den her er sikkert også rigtig god, ikke? Prøv at høre, champs, ikke? Det er faktisk mig, der finder alle de lækre ting lige nu, ikke? Og der. Oh my god, prøv lige at se her. Det er jo sindssygt. Fuldstændig slukket oven i roen, alle de lækre ting. Dem skal jeg da bare have. Alien skal også vide, hvordan man laver en rebirth, hvor man kan købe den henne. Jeg ved, jeg kan købe tre der i hvert fald. For 150. Men jeg ved ikke, om det er det værd. Lad os se. 3.000. Nice. Okay, hvad skal vi købe her? Lad os lige prøve at se. Vi ved, at metaldetektoren er pænt god. Den her, den koster 10.000. Så har vi en skovl. 4.500. Lad os købe en bedre skovl. Så kan vi grave ting hurtigere op. Det bliver vi glade for. Så kan vi meget hurtigere tjene monitors. Er der noget lækkert noget her? Den der, den er god. Åh, ja, baby. Jamen, den der. Mhm. Den der, den er god. Semi. Skal vi altså lige have nogle lækre nogen her? Åh, ja. Fedt, mander. Okay, der fik vi en masse skrald ting der. Lad os lige prøve den nye skovl her. Men lige. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvordan vi laver en rebuff. Det er også lige meget. Lad os lige prøve at gå herind. Så prøver vi lige at se, om vi kan finde nogle vilde ting inde i VIP-minen. Eller i VIP-området. Hvor jeg lækker, så lige kunne finde 750 bandit her eller mere. Måske en 1000 bandit. Nu har vi jo en lækker skovl her, så det er ikke helt urealistisk, at vi kunne finde sådan nogle rigtig gode ting nu. Er der noget herovre bagved? Den her, den er god. Det var faktisk meget god. Baby. Det var altså ikke helt dumt, det der. Der tjente vi 2400. Hvad var det, næste rygsæk kostede? Vi gerne vil have. Den kostede 3750. Den har vi sådan set råd til. Vi kunne. Ej, lad os købe. Kan der ud betale sig? Ja. Vi køber den her. Køb en lidt bedre rygsæk, ikke? Den er fræk, den her. Den er sindssygt fræk. Den kører vi. Skal bare se her. Så kan vi have 12 ting. Er der mere guf herovre? Semi-guf, hvad med herovre? Ja. Det der var guf, mand. Sindssygt guf. Og den der. Baby. Hvad med den der? Jeg er jo simpelthen. Jeg bliver stinkende rig. Jeg elsker at blive stinkende rig. Det er bedst, jeg ved. Prøv lige at se her. Nej. Det var allerede 12 ting der.
Vi skal altså have en... 21. Vi tjente 2100 på det lille run der. Okay, hvis vi kun får 750 ting, det vil altså være lækker. Så er det nu alt. Nu er det kun de gode ting, vi samler. Der er noget ude foran her. Jeg kan se nogen gennem væggen. Er det alle de gode, eller hvad? Seriøst, giv mig alle de gode, mand. Ej, det var en på en. Den gider vi altså ikke af. Den er metaldetektor. Jeg skal altså have noget mere. Jeg skal have nogle billigere ting, altså. Vi skal have 10.000 lynhurtigt. 10.000 monesers vil være nice. Aha. Infinite range, det lyder lidt overpowered. Double dick, treasure cloner. Alle de her ting, de lyder sådan rimelig sindssygt. Lad os se. Infinite. Det er ikke det, vi skal. Er det shoppen, vi køber noget? Lad os prøve at se. Alien er meget forvirret over, hvor han køber de her ting. Rebuffs. Plus 3. Skal vi prøve at kigge herind? Vi kan godt prøve at kigge herind, og så se, hvad det er for noget. Lad os prøve at se. Prøv lige at kigge ind. Det må jeg gerne. Så kan jeg gå ind der. Så prøver jeg lige at løbe ind her. Så har jeg så... Jeg har ikke nogen rebuff, men jeg kan gå herind i hvert fald. Hvad kan jeg så finde herinde? Er jeg overhovedet stærk nok til at finde noget herinde? Det er jo det, der er det store spørgsmål. Åh, så er vi på stranden her. Jeg tror ikke, vi er gode nok til at kunne finde noget. Åh, der var noget der. Åh! Så er vi så på stranden, mand. Ej, hvor fedt. Der er ringen over det hele, mand. Jeg tror, at næste gang jeg er på stranden, så skal jeg da sætte nemlig lige grave lidt, hvis jeg kan finde sådan en Louis Vuitton-taske der, ikke? Og sælge den for $500. Det kunne jeg godt tænke mig. Åh, oh, der er en starfish. Nice. Og jeg tror, der er noget ved det tæppe der. Hvad med her? Aha. Ellen kan lugte penge herover. Er der ikke nogen, der græder en iPad ned herover? Er der ikke det? Så har vi altså allerede 12 ting. 12 ting. Nice. Vi har 5.193. Det vi lige skal have som det sidste, vi skal have en bedre... Vi skal have sådan en bedre ting, der kan finde skatte. Bedre metaldetektor. Det er det, vi skal have, ikke? Det er 100 p, det vi skal have. Og det koster 10.000 et eller andet. Det kan vi hurtigt få. Vi skal bare hurtigt løbe rundt og finde alle skatten, ikke? Sådan her. Mm-hmm. Der er allerede 6.000 der. Skal vi prøve at se, om vi kan finde noget ude blandt andre her? Der. Åh, oh, baby. Nice. Det bliver jeg altså glad for. Sådan der. Mm. Ej, det er fedt. Ej, prøv at se her, mand. Ej, har I taget alle de gode ting, eller hvad? Jeg tror, de har taget alle de gode ting. Jeg bliver lidt ked af det, når alle de gode ting er taget. Jeg skulle være rig, jo. Ej, nu går jeg herind. Så finder jeg alle de gode ting herind, ikke også, James? Nu skal jeg se her. Der var en god ting der. Rigtig god ting der. Jeg kunne få en skrald. Okay, den her ting var faktisk ret god. Resten var sådan en rimelig skrald indtil videre. Kan jeg få nogle Louis Vuitton-kasser? Tasker. Kasser er også fint. Alt på Louis Vuitton er fint. Åh, baby. 300 silver. Mm. Simpelthen. Smukt. 2.000. Okay, vi er næsten i mål med at kunne købe en bedre metaldetektor. Det skal vi altså. 100 p. Det er det sidste, vi gør i det her afsnit. Ej, og der var et kranje. Var det ikke kranje, vi fandt der? Sindssygt lækkert. Jeg elsker, når jeg finder... Det ved jeg ikke, hvad man gør. Jeg elsker ikke, når jeg finder et kranje. Det må jeg jo nok ærligt erkende. Det er lidt morbid. Men hvis det nu er mange penge værd, diamantkranje, det vil jeg meget gerne finde. Meget, meget gerne finde. 12 ting. 2500 bobs. Lad os se her. Så skal vi have en bedre metaldetektor. Den der koster 10.600. Hvad koster den næste? 50.000. Okay. Den der, det er den, vi skal have. Lad os lige prøve at se, hvad vi kan finde nu. Jeg er sikker på, at jeg er rigtig god. Ja. Oh my god. 11.000. Prøv lige at se. Måske startede den der på 12.000. Det er jo sindssygt. Alien har fundet... Han har scoret kassen. Han har scoret kassen. Jeg er vild med det. Det er bedst, jeg ved. Prøv lige at se her. Den står bare til... Monetas. Monetas til papper. Monetas til papper. Ej, nej. Har jeg noget Pepsi Max? Jeg har en tom Pepsi Max. Jeg kan ikke engang skåle. Fy for fanden. Fy foran da. Prøv at se her, Alien. Han er sindssygt dygtig til bare at finde skatte. Han står der bare og siger... Han lapper det i sig. Kom så. Så er det nu. Ingen server crash. Ingenting. Den tager vi. Kom så. Nu. Venner, nu. 12.000 fik vi lige der. Mm, baby. Jeg elsker det. Vi fylder lige rygsækken op. Hvis vi får en mere på 12.000, så tager det lidt tid. Men sådan er det. Vi skal lige fylde den op. Så skal vi sælge. Og så næste gang... Så kan vi altid købe nogle bedre ting. Åh, ja. Baby, det er for vildt det her. Vi tjener jo kongemange. Okay, der er en, der har 1 million herinde.
Sådan der. Så er det lige for 14.000, mand. Og med det sagt, venner, vil jeg sige tusind tak, fordi du sad og så med. Hvis du kunne lide det her afsnit, så kan du vise det super nemt. Bare smid et like og en sød kommentar min vej, så bliver jeg super glad. Og så skal jeg hjertens gerne lave noget mere Metal Detecting Simulator. Ellers vil jeg gerne sige, at vi ses næste gang. Okay, baby.